skriver 2014. 4 dage til 2015. 4 dage til nytårsfest. Men inden da skal vi igennem et gigantisk show. Et fantasifuldt show. Et show, der slår alle rekorder. 98 højspændte kampe venter. 500 unge og toptunede trænere er klar til at kæmpe det bedste, de kan. Bolden er pumpet. Gulvet er klar. Mine damer og herrer, det er tid til RVF Kids Cup. Spillerne og trænerne er klar. I publikum, I skal også få med til at skabe en kæmpe håndboldfest. Vi vil se jer, vi vil høre jer, vi vil mærke jeres stemning, og vi vil imponere sig jer. Vi vil se jer støtte, I skal hæppe, og vi skal sammen skabe en håndboldfest. Kan vi høre publikum? Sådan er det. Goddag og herre, velkommen til det 6. RVF Kids Cup håndboldstævne, og lad os så få holdene præsenteret. Vores første hold på banen, det var FK Odsherred. Så er det KHKS 2. Så kommer Raklev 1. Og så vil jeg gerne sige Raklev 2. Så skal vi se Rødby Værslev. Næste hold, Yderup. Så er det KHKS 1. Og så vil jeg gerne sige Raklev 3. Og så går jeg over til drengene. Bjergsted HK1. Så vil vi gerne se Løvehygge. Så vil vi gerne se Raklev 2. Så skal vi have Yderup HK på banen. Så er det FK Odsherred. Så vil jeg gerne se Bjergsted HK2. Så bliver det Løvehygge. Og så vil jeg gerne se Raklev 1. Så vil jeg gerne se Fuglerud. Og så vil jeg gerne se Rødby Værslev.
stor hånd. Velkommen til alle. Stor velkommen. Det bliver forhåbentlig 2 fede dage for alle jeres spillere og for trænere, for publikum og for os heromme bagved også. Kan I have nogle rigtig gode kampe? Første kamp vi starter med, det er Bjergsted HK mod Løve Høg, og det er her 09:40. Der er givet frit nu. Velkommen.